Vi starter liggende på gulvet med hænderne på maven, og så tager fødderne godt ud til siderne. Samler knæene ind mod midten. Her tager du cirka 5 åndedrag, hvor du sender indånding hele vejen ned til bækkenbundet. Så maven behøver ikke at puste sig helt op, men sørg for, at din brystkasse får masser af luft hele vejen rundt omkring, så den puster sig op og ud til siderne og presser også lidt nedad. Mens du ligger her og trækker vejret, prøv lige at mærke, om der er noget bestemt, der skal lige passes på, eller lige noget, der mangler lidt kontakt. Er der et stramt sted i kroppen, i ryggen, kan du prøve at guide din indånding lige der, hvor din krop har brug for det mest. Godt. Og så herfra starter vi med det der mavebøjninger, hvor vi aktiverer de dybe kernemuskulatur. Så i løbet af et løft, maven skal blive flad. Vi skal ikke have den der doming, hvor den sixpack den popper sig ud. Den skal slappe af, og resten af de dybe mavemuskulatur, det skal blive aktivt. Så du tager hænderne omkring kraniekanten, flet fingrene, og så albuer peger sådan lige, måske det er 45 graders vinkel der, albuer. Du kan tage knæene lidt fra hinanden og finder hofteafstand mellem knæ og fødder. Finder et punkt på loftet og fokuserer på indånding her. Og så med udånding løfter skulderbladene fri fra gulvet. Ånder ind, kommer ned. Ånder ud, kommer op. Og sørg for, at når du løfter, det er altid med udånding, så du ikke løfter og så ånder ud. Du ånder ud, mens du løfter, helt fra starten af bevægelsen. Sørg for, at hovedet, nakken, hagen ikke bevæger sig. Så hele overkrop sådan fra brystryg, den løftes i et stykke. Og her kan det godt være, at du laver en enkelt gentagelse og lige prøver lige at mærke igen, hvad der foregår i kroppen. Det kan godt være, at du kan lave 5, og så holder pause. Det vigtigste er, at du gør det rigtigt. Bevæger kun med udånding. Maven er ikke poppet op. Og at din lænd, den er i gulvet, og nakken ikke så gør nogen bevægelse. Så det kan godt være, at i starten, det er det der 3-5 gentagelse, og så efterhånden kan du sådan set bare sætte en pause på den her video, og så lave alle de der gentagelser, som du er klar til at lave. Men nu går vi videre til næste øvelse, og her fletter fingrene omkring højre knæ. Begynder med det samme at presse knæet mod hænderne, og hænderne mod knæet. Så du mærker, at rigtig mange steder i kroppen aktiverer. Det kan godt være noget omkring din balle, din lår, maven, arm, skulder, ryg. Og mens vi holder den her aktivering, så begynder vi at bevæge med udåndingen ned. Og med indånding presser aktivt op. Udånding ned. Og indånding op. Så fortsætter du bare i dit helt egen tempo. Prøv at holde den der aktivitet mellem knæet og hænderne hele tiden.
Så nu har vi lavet sådan cirka 10 stykker. Lad os skifte til den anden side, så du krammer eller fletter fingrene omkring venstre knæ. Presser knæet mod hænderne, hænderne mod knæet, masse aktivitet. Og så, når du er klar, begynder du at pulse med din åndedræt, så udånding ned, indånding op. Sørg for, at der er ikke noget svej i lænden, mens du gør det her. Så hele ryggen, den er plantet i gulvet. Nu hvis du har lyst til at lave lige et par sæt af 10 igen, egentlig pause og fortsæt, og vi bevæger nu til næste. Her ligger du over på din højre side, og du kan bruge enten sammenrullet tæppe eller håndklæde. Jeg tager den her lille rulle, så du ligger på din højre side og sætter ribben lige på den her støtte. Du kan starte lavt, og så lige så stille bygge op, hvis det er. Hviler hovedet på højre underarm. Og så lige guide åndedrættet der i venstre side af brystkassen. Så et par dybe, lange åndedræt først. Hvor vi lige fortæller kroppen, at det er det, vi skal nu. Og hvis du kan se her på video, når jeg ånder ind, så løftes brystkassen på denne her side. Og når jeg ånder ud, så falder det ned. Så det er her, vi har åndedrættet. Godt, så åndedrættet mobiliserer brystryg og brystkassen indefra. Og så tager vi en bevægelse, som vil mobilisere det udefra. Så du tager din hånd, venstre hånd omkring kraniekanten, indånding her. Og med udånding sender så albu hele vejen ned mod gulvet. Indånding op. Og udånding ned. Mens du laver den her bevægelse, sørg for, at din krop ikke vipper med. Så kroppen er stabil, og du får en rigtig god twist i din brystryg. Altså når brystryg er mobil, skal den ikke kompensere for manglende rotation. Det er derfor, vi gør det her. Lad os skifte til den anden side, og husk lige, at når du hver dag du laver det her, så kan du jo selvfølgelig tage flere sæt, men også kan du lige bygge lidt højere fundament her, højere støtte, så en tykkere tæppe eller tykkere håndklæder, eventuelt et par håndklæder rullet sammen, så der er lidt mere højde. Man starter lige blidt, så vi møder kroppen lige præcis, hvor den er lige nu, uden at presse. Og jeg lige en enkelt ting, når du er her, sørg for, at du ikke sådan læner frem. Så egentlig tager den der hoved og nakken lidt tilbage, så overkroppen er i lige linje. Først finder vejrtrækning, så guider indåndingen til din højre side af brystkassen. Vi gør det bare en håndfuld åndedræt. Resten af kroppen får også lige lov til at justere sig i den her meget bløde sidebøjning. Og så når du er klar, så tager du din højre hånd omkring kraniekanten, ånder ind. Med udånding sender albuen ned mod gulvet.
Ånder ind op. Ånder ud ned. Og fortsætter så lige så stille og roligt. Tjek især, hvad dine hofter laver. Vi prøver sådan at stable hofterne og knæ, så det ikke bevæger sig, så det ikke vipper sig frem og tilbage med bevægelsen. Så især når du sender din albue ned, sørg for, at din højre hofte, den ikke kommer frem. Den bliver på plads, så du ikke twister med lænden, du twister med din brystryg. Så har vi her omkring det der 10 gange. Og så kan du selv finde ud af, om det her det er nok for dig lige nu. Om måske allerede kroppen arbejder, som om der er noget, der lige arbejder. Så egentlig går videre til næste øvelse. Ellers pauser du, og så tager lige bare sæt. Og derefter, når du er færdig med den øvelse, så kommer du op, og vi skal lige huske den der mobilisering af anklerne. Så sætter du dig først måske i hook, og så tager en fod frem. Her målet er at bøje i ankel så meget du kan. Så når du kommer i den her stilling, sender du din vægt frem, og så begynder aktivt at presse din hæl ned mod gulvet. Og her, hvis du kan se, her slapper jeg bare af og sender min vægt frem. Og nu, lige om lidt, vil jeg presse min fod ned. Så det, der skete faktisk, er, at jeg kom sådan lige lidt højere, hvis du kan se. Så jeg presser aktivt ned, og så gynger sådan lige lidt. Så det er et aktivt stræk i bevægelse. Lille bitte bevægelse. Og det, at vi presser ned, det aktiverer vores bindevæv, fascierne. Her kan vi tage så lige måske en halv minut på hver side. Eller selvfølgelig i starten, hvis det føles, at det strammer rigtig meget, og det gør bare nas, så egentlig forkorte den der tid, så vi bygger lige så stille op. Og når du er i den her stilling, hvis du mærker det stræk i din læg, i din lægmuskel, er det tegn på, at der er noget tension, der kan arbejdes med. Mærker du det på forsiden af din ankel, så er det compression, så er du i din max. Så egentlig, så længe du mærker noget på bagsiden her, er der en masse arbejde med. Og lige så snart der begynder at komme lidt pres på forsiden af din ankel, så er det tegn på, at det her det er godt løsnet, og nu styrker du din ankelled. Godt, lad os lige skifte til den anden side. Og det er også foden lige frem. Vi prøver at sende knæet så langt over tær som muligt. Men beholder hælen stadig nede i gulvet. Sender vægten frem, og så presser foden aktivt ned, så måske lige bagdelen løftes lidt. Og så gynger lige lidt. Frem og tilbage, mens du presser din fod ned hele tiden. Godt. Så hvis det kan lade sig gøre, kan du gøre det lige halv minut på hver side. Og måske et par gange, hvis det føles rart og nødvendigt. Prøv hele tiden at holde den der fod rigtig aktiv. Den presses ned hele tiden. Mærker det, der kan mærkes, om det er din ankel eller din læg.
Og så bevæger vi os til den aller sidste del, hvor det er den der shimmy, som skulle løsne rigtig godt omkring fascien. Så det der sker her, vi bøjer den ene knæ og den anden. Den ene knæ og den anden. Slapper af armene. Bøjer, strækker, og så den her bevægelse bliver hurtigere, indtil det hele bare får lov til at ryste med. Slip alt det du kan. Og det her, det kan også være så lige 30 sekunder, hvis du kan. Og så derefter, hvis du har lige lidt ekstra, så prøv at ryste på den her måde, hvor du bare løfter op og kommer ned. Det kan også være lige sådan 30 sekunder. Så den første, hvor vi bøjer og strækker knæene, det er for bindevæv, en øvelse, der hedder shimmy. Og den her, det er også selvfølgelig for bindevæv, men det er også især for lymfeflow. Så alle de steder, hvor fascia den er så lidt låst, lidt udtørret, vi får lidt mere flow igennem. Godt. Så det var det.